Hej, det er Sofia Manning her, og i dag kunne jeg godt tænke mig at tale om vigtigheden af at være venlig. Dalai Lama blev engang spurgt, hvad er det vigtigste råd, du nogensinde har givet, og måske også endda modtaget, og han sagde blot de enkle ord, be kind. Og det kan godt være, jeg ved jo ikke præcis, hvad Dalai Lama er min naturligvis, men alt for ofte så oplever jeg, at når vi siger, at vi skal være venlige, så er det over for andre, over for dem uden for os selv. Og i virkeligheden så er noget af det vigtigste, jeg har lært i mit liv, det er at også ture vende venligheden indad. At når noget var svært for mig, udfordrende, når jeg var overvældet, ulykkelig, bange, bare nederen, humør, hvad det nu er nær livet byder os, som er helt menneskeligt, at det bedste, jeg kunne gøre for mig selv, er at være venlig. Ikke at slå mig selv oven i hovedet. Ikke at skulle gøre det endnu bedre. Ikke at altid gribe ud efter nogen eller noget. Men simpelthen gøre noget, der føles venligt over for mig selv. Ikke altid en ydre ting som en sofa og en dejlig kop te og noget chokolade. Men også indre ting. Sige noget sødt til mig selv. Ændre et indre perspektiv. Husk på noget, som viser mig, at verden er et venligt sted, hvor jeg kan være tryg. Så mit råd til dig, der ser med i dag, er, mit tip er venlighed over for dig selv først altid.